Et nyt projekt i Viby, hvor udviklingshæmmede er besøgsvenner for ældre på plejehjem, er en succes. Nu skal vi møde 2 af deltagerne, der er blevet venner for livet. Du er lidt få ned, ikke også? Så skal vi se, at vi skal have spise i dag fra. Det er spændende, ikke også? Er ikke rigtigt? Du må ikke kigge ind i kameraet. Når 2 mennesker går ved siden af hinanden, har de hver en at støtte sig til. Så det er jo fint nok, Frederik. Helt rundt. Helt rundt, sådan. Ja, så ind i benene, ikke? Jeg har den med. Ja, det kan bruges til Frederik. Til mig, Frederik. Vi skal have det her frokost sammen. Finn Sejer er udviklingshæmmet, og Frederik Iversen er dårligt gående og bor på plejehjem. Men siden Finn besøgte Frederik første gang for 2 måneder siden som besøgsven, er de 2 blevet venner. Jamen, jeg glæder mig hver gang han kommer. Ja, hvis man er dårlig humør, så skal man bare være sammen med Frederik en time, en halv time, så bliver man godt humør. Fordi Frederik er altid godt humør. De skal ikke komme til mig og sige noget ondt om det. Nej. Så får de svar på tiltale. Jeg finder Frederik, der gerne vil. Ja. Det nye projekt, hvor udviklingshæmmede er besøgsvenner for ældre, hedder Glæden. Og netop glæden ved at tale sammen er vigtig for Finn og Frederik. Nu vil jeg hen ved nummer 7 i hvert fald. Nej, det kommer han ikke ret langt med. Nej. Men du har jo også et godt liv, for du bor i et dejligt sted og sådan ting. Også det. Jeg er slet ikke min skuffe herovre på besøg, Frederik. Jeg synes, han er så sød. Sådan føler jeg bare, der gør. Det kan man godt. Jeg ved ikke, om du føler det samme, Frederik. Som vi kender den hele tiden. Jo da. Også for Frederik er mødet et ugentligt gode. For ham gør Finns handicap ingen forskel. Nej. Nej, det synes jeg ikke. Det kommer jo noget for os alle sammen. Hvad så, skal vi spise sammen på onsdag også, eller? Ja. Skal vi det? Ja. Okay, du synes, det er hyggeligt at spise sammen, ja? Jamen, det er også. Ja. Men den smager dobbelt så godt. Ja, det gør. Indtil videre er 4 udviklingshæmmede blevet besøgsvenner, men planen er, at flere skal deltage i ordningen.